Hej Janne. Det her det er et lille eksempel på, hvordan jeg synes, optagelserne skal foregå ude i Malaysia. I stedet for at hente præsentationerne ind via PowerPoint, så tænker jeg, at det er bedre at starte med at lave en skærmdeling. Og det gør jeg lige sådan her. Og så åbne en PowerPoint. Nu har jeg bare åbnet en tilfældig PowerPoint her. Og så må man lige lukke sådan noget ned. Men ellers så gå over i præsentationsmode. Sådan. Og så kan de ellers gå i gang med at vise deres præsentation, fordi så gør de det via en skærmdeling, og så er det egentlig lige meget, hvad de har af grafik og billeder på i deres præsentation. Så jeg tænker, at du lige skal kigge på den her, og så se om kvaliteten den er god nok, fordi at det bliver en lille smule tungere, når man deler sin skærm, men jeg tænker, at de sidder på en god forbindelse ude i Malaysia, og at de også har en forholdsvis ny computer. Måske kunne du uploade det her til YouTube og se, hvordan det ser ud. Ja, det var bare et lille eksempel. Jeg kan også selv lige prøve at gøre det. Så, men det er det, jeg tænker om det. Så ikke noget med et nyt program. Vi holder os til Connect, og så gør det på den her måde i stedet for. Så vi snakkes ved. Hej hej.